og Heine han skulle betale for dumpet af første gang. Og så betale med at sige, at det er fint, min økonomi ligger ikke til at smide resten af penge, må du bare miste de penge jo. Så det må han jo gøre. Var det teorien, du skulle der? Ja, det var teorien, der jeg havde 6 fejl. 28. Okay, den lyver. Men ved du hvad? Næsten hele hold. Svare på den næste, der fik jeg slet ikke lyttet ordentligt efter til spørgsmålet, for det var, hvor du skal, altså hvilken vejbane du skal ligge i generelt, når du kører. Du skal jo ligge i højre side. Og det fik jeg ikke af det der. Hvad? Lyver du, den siger du Melanie, giv Jacob en Ja, chance lidt. for at tage. Første gang man kommer derind. Der har været inde 3 eller 4 gange, jeg er blevet tjekket i hoved og i rumpe. Første gang man kommer ind og siger sådan og sådan og sådan, så tjekker de der. Se, hvordan jeg Jeg ser var på et tidspunkt, da min søster var leve. Ja, hun har fået nøjagtigt det samme som Sofia. Altså de ting jeg fortæller, det var som... Og hvis man så havde fortalt den samme historie, som hun havde fortalt, ikke? Helt i benet, hun kunne ikke mærke det. Det er det samme med Sofia. Og det der med, at de bare forsvinder under hende, og de ting, det var nøjagtigt det samme. Rute 17 ud Frederikssund. når jeg har noget af det. Jeg ved det godt. Brug en nær bane for at tage rampen E4. Fortsæt i 5 km af O4. Whoa, I'm beautiful. Nu skal vi se, hvordan det ser ud, når jeg er gammel. Hold til højre. Oh, handsome! Mor. Oh, heck no. Sorry. Ja, men der